Og tak for indbydelsen til at komme hen i museet eller i bibliotek og holde mit foredrag, som omhandler om Norge i gamle dage med en underskrift, det hedder En vandring i byens historie siden middelalderen. Jeg repræsenterer jo Facebook-gruppen Op Norge i gamle dage, den stiftede jeg for et par år siden. Og det er en Facebook-gruppe, som har stor interesse blandt folk, må jeg sige. Jeg var lige ind og kigge i dag, jeg kan se, at vi har nu rundet 4800 medlemmer. Jeg vil i dag igen, i lighed med sidste var hernede, krydre mit foredrag med navn af min små film, som er produceret specielt til Facebook-gruppen Op Norge i gamle dage. Det er film, der har sådan typisk en varighed og 8-10 minutter. Jeg vil så pakke de film lidt ind med lidt fortælling omkring Op Norge, som den har set ud fra middelalder, i middelalder og frem til i dag. Og mit foredrag i dag her, det vil have en varighed af cirka 45-50 minutter. Så jeg håber, at I ser I alle sammen blive sætten imens. Op Norge er jo opstået på en langstrakt bakke, der fra højdedragene mod nord skyder sig ud mod det flade terræn i bunden af den brede fjord. Formentlig engang i 1100-tallet flyttede byen hen ved Mølleåens udløb, og indbyggerne de bosatte sig permanent der. Da bopladsen i den tidlige middelalder bredte sig til den nuværende Mølleå, som vi kalder den i dag, kaldte byen sig dengang for Opnørå. Og det er så med tiden blevet til Open Roe. Men som nævnt i filmen Skipperkvarteret opførte bisp Esbern af Slesvig i 1247 en borg kaldet Opnørå Hus for enden af Vestergade ved Nybro og Nygade, og som kontrollerede al adgang fra landsiden i det, det dengang stort set kun var muligt at komme til byen fra vestlig retning eller fra søvejen. Mod nord og syd var byen dengang omgivet af store våde områder. Opførelsen af Opnørå Hus bragte fred til byen og førte til øget bebyggelse og handel. Grundet byens mange lerforekomster i bybakken, og som var let tilgængelige, var det naturligt, at mange pottemagere slog sig ned her øverst på bakken. Og deraf stammer navnet Store Pottergade og Lille Pottergade. Huset Storgade 2, der indtil 1949 lå på hjørnet af Store Pottergade og Storgade, er opført i 1600-tallet og er nok af de fleste kendt som Mutter Stalbums hus. Det var her Wilhelmina Stalbum drev sin lille slikbutik. Huset ligger i dag i den gamle by i Aarhus, hvor det blev genopført 1952 som et posthus. Vægterpladsen har sit navn efter vægterne,
som boede i tre sammenbyggede boliger, såkaldte våninger, i et fælleshus, og som var et længehus i bindingsværk. Tækket med strå og bygget i 1600-tallet. Pladsen opstod i forbindelse med adgang til byens midte fra vest, samt en gammel kirkesti fra Koldstrup, hvor Jomfrugangen udgør den sidste synlige rest. Ja, ja. I år 1219 drog den danske kong Valdemar over Østersøen på et korstog mod de hedenske vendere. Sagnen fortæller, at da kampen i slaget ved Tallinn i Estland var hårdest, dalede en rød dug med et hvidt kors ned fra himlen, og en røst lød: "Når dette mærke hæves højt, skal I sejre." Kong Valdemar vandt slaget, og for første gang kæmpede danskerne under Dannebrog. Vi mindes jo stadig årsdagen for slaget, den 15. juni, Valdemars dag. Det er svært at fatte, når man ser landskabet i dag. Men helt frem til slutningen af 1800-tallet var engene omkring Aabenraa store vådområder, og skoven, som dækkede det øvrige terræn, var ufremkommelige. Her har jeg indsat et lille pejlemærke, det Aabenraa Museum, som omtrent ligger over den placering, som man ser i det i dag. Det ser jo grandgiveligt anderledes ud. Men det skyldes jo, at det er opfyldt, påbegyndt i midten af 1800-tallet og afsluttet omkring år 1920-24-25 stykker. Navnet Aabenraa, som jeg har nævnt tidligere, optræder jo for første gang i 1257 i et kongeligt brev til munkene i Løgum Kloster, hvor der meddeles toldfrihed i vor havn Aabenraa. Brevet til munkene tilkendegiver samtidig, at byen allerede dengang rådede over en havn, og som blev benyttet af et opland, der rakte langt uden for den nære bygrænse. Havnen har oprindeligt været en træbro. I det man har dokumenteret viden, der beretter om, hvorledes skibbroen gik i forfald og blev fornyet i 1640'erne. Siden middelalderen har de tre makreller jo været Aabenraas byvåben. Og den ældste version, der er bevaret af de tre makreller, stammer fra 1421 med tre fisk, der svømmer samme vej. Det har så igennem tiden ændret udseende nogle gange fra 3 til 2 og igen til 3. Som et eksempel har vi den her, som jo er Aabenraa Byhistoriske Forenings logo, og er selve skilt, det kan man se nede over Søfartsmuseum, der hænger det over ad dør. Aabenraa var ved middelalderens slutning ikke nogen stor by, og byen har i 1509 omfattet ca. 108 husstande. Og hvis man antager, at hver husstand med tyerne, det vil sige tjenestefolk, gennemsnitligt har været på en 6-7 personer, har det samlede indbyggertal været omkring 600. Jeg har tumlet mig i leg på Galjebakken. Således starter første vers i sangen om Aabenraa. Selvom vi forbinder Galjebakken med snefyldte kælketure fra vores barndom eller picnic og gåture i aftensolen, har der dog foregået gruelige ting på bakken. Byens galje, som en overgang stod ude i Sønderport, blev i 1500-tallet flyttet op på byens højeste punkt, Arnsbjerg. Og det er det, som vi jo kalder Galjebakken i dag.
Hvor galgen præcis har stået, det vides ikke med bestemthed. Men ingen tvivl om, at de hængte, de havde en utrolig flot udsigt. Om ikke de hus var bygget endnu på det tidspunkt. Jeg har lige sat en galgen her, så man ligesom kunne lidt fornemme, hvordan situationen kunne have været. Og ham det, ja, det var jo så ham det forrettes, var forrettes skuld. Stortov blev anvendt til halshugning med svær. Hvilket var forbeholdt det finere borgerskab. Og mod betaling til bødlen kunne henrettelsen foregå med svær, i stedet for, som det lidt, de lidt mere jævne forbrydere måtte nøjes med en økse. Det var ikke så fint at blive halshugget med en økse. Det var dog lidt finere med et svær, hvis man endelig skal skelne imellem det. Foran det daværende rådhus, der stod folk i gabestok. Og der blev der også foretaget hudstrygning, piskning og risning. Det var primært folk fra de lidt lavere stadier i samfundet, der blev sat til skue og spe her. Oppe på Galjebakken blev der også foretaget radbrækning af de groveste forbrydere, hvor knogler blev knust med vognhjul, inden de blev hængt. Åbenrå ligger fredfyldt ved fjorden, omgivet af skovklædte bakker som en rubin på en grøn krone. Sådan har det ikke altid været. I den tidlige middelalder var byen ofte udsat for angreb af blandt andet venderne, der kom sydfra, og som flere gange har brændt byen ned til grunden. I 1100-tallet blev biskop Esbern af Slesvig af den daværende kong Valdemar beordret til at genopbygge byen samt etablere et forsvarsværk. Det blev så til opførelsen af Vestergade samt etableringen af Stortorv, som derved forbandt den gamle bydel. For enden af Vestergade, hvor Nybro og Nygade krydser, blev der bygget en træborg, og så blev kaldt Opnøråhus. I tiden omkring år 1400 blev Brøndlund Slot opført efter en ordre fra dronning Margrethe den første. Slottet havde funktion som en kongelig administration for byen, samt en militær kaserne, hvorfra byen fortsat kunne forsvares. I 1500-tallet blev slottet bestykket med 10 såkaldte hagebøsser med tilhørende krudt og kugler. Og skydeskårene i slotsmøllen, og som stadig kan ses, har været brugt til forsvar med ildvåben. Men 1523 blev Brøndlund samt Åbenrå alligevel indtaget af fjenden og svært skudt. 1628 blev Brøndlunds forsvar udbygget
med palisader. Og på den snakke blev der anlagt en skanse som forsvar ud mod fjorden. Årene efter 1800 var særdeles begivenhedsrige for Aabenraa. Slaget på Reden mod englænderne den 2. april 1801 førte til en yderligere udbygning af byens forsvar. Der blev således 1807 opført et kanonbatteri på Sønderstrand, bestykket med 4 styks 18-punds kanoner. Derudover blev det gamle batteri på den snakke moderniseret, og byen fik tilført 200 musketter til fordeling blandt byens mandlige borgerværn. 1808 byggede Paulsens værft i Aabenraa kanonbåden Caroline som et yderligere forsvar af byen ude på selve fjorden. Samme år løb et langt større skib af stablen på Paulsens værft. Det var fregatten Aurora, og som skulle sejle på de store have. Derfor måtte Aurora være bevæbnet. Det var vigtigt for Aabenraas handelsskibe at kunne forsvare sig, både mod den engelske fjende, men ikke mindst piraterne, der huserede i Middelhavet eller Fjernøsten, og hvor Aabenraas skibe ofte havde deres ruter. Da Aurora i 1835 blev ophugget, blev skibets 2 kanoner opstillet som beskyttelsespille ved porten ind til Skibbrogade 9, hvor skibets kaptajn boede. Der stod de så i 150 år med hver deres kanonkugle for enden af løbet. De blev fjernet, og kanoninteresserede personer i Aabenraa restaurerede dem og fik dem sat på lavetter. Den 27. maj 1999 blev Auroras kanonlav stiftet, og kanonerne er til dagligt opbevaret på Søfartsmuseet, og hvor de kan besigtiges i gården foran museet. Kanonlavet er travlt beskæftiget med at salutere ved byens diverse festligheder og højtideligheder. Så det lyder ind imellem stadig kanonbrag i byen, dog af den mere fredelige slags. Afslutningsvis ses her kanonkuglen, der blev affyret af briggen St. Thomas i 1848, og som sidder indmuret i gavlen af Slotsgade 11. Det var så og så i den sidste film, jeg vil vise jer her i dag. Og jeg vil gerne have lov til at sige tak for det flot fremmøde, og tak for jeres interesse. Tak. Og bibliotekets vegne sige tak. Jeg håber, at også den vin er drikkelig. Tak skal du have. Jo, tak. Tusind tak.